vi har der, I dominerer det meste af kampen derinde i dag, og alligevel ender den 1-1. Hvad tænker du lige nu? Jeg er glad for, at den ender 1-1. Det er enormt vigtigt, og ja, det føles som en kamp, hvor bolden ikke ville gå i mål. Det var sådan lidt, jeg stolt ud mange gange, og som du siger, så dominerer vi kampen hele kampen igennem. Vi kommer dårligt ud til anden leg de første 5-10 minutter. Der har Kroatien en momentum og får også scoret. Og det er skidt. Altså, vi skal være klar fra start, og det går ikke, at vi to aktioner eller tre aktioner hviler lidt på lavbærene. Så der skal vi være der, og det er bare vigtigt der. Ja, du nævner selv det ene point, som er vigtigt også fremadrettet. Er I tilfredse med det lige nu? Ja, altså nu er vi godt tilfredse med det ene point, fordi det er nok at have et spil. Selvfølgelig vil man altid vinde, men det havde faktisk ikke gjort det nogen forskel, hvis vi havde vundet. Så lige nu, når vi også går i overtiden, så er jeg bare utrolig glad for 1-1. Der er omkring 7.000 fremmødte her på Viborg Stadion sammen. Hvordan mærker I stemningen inde på banen? Og det var fantastisk, og jeg er også sikker på, at deres opbakning, og at vi kunne høre på de sidste 5 minutter, det også gjorde, at vi virkelig fortsætter, og vi fortsætter med at have den energi. Det betyder rigtig meget. Undervejs i første halvleg der ruller nyheden ind om, at du er blevet kåret til Europas bedste kvindelige spiller her i den her sæson. Hvad betyder sådan en titel for dig? Jamen det betyder enormt meget. Det er noget, jeg drømte om, siden jeg var helt lille, og det er ligesom sådan en ting, som man har derude, og man tænker på, at når det er, at man har de hårde løbetræning, og det er derfor, man gør det, fordi man har det her kæmpe mål. Og nu er jeg opnået det, så det er bare helt vildt stort, og jeg er utrolig stolt af det. På tirsdag møder I Sverige i en afgørende kamp om VM-pladsen. Hvad skal I forbedre inden da? Men vi skal være mere kontante, altså vi skal være lidt mere omhyggelige i vores pasningsspil. Gør det enkle nogle gange, i stedet for at vi gør det for svært. Og fordi at vi kan ikke smide for mange bolde væk mod Sverige, fordi så kommer de med mange hurtige, og det spiller fremad. Så der skal være fuld fokus og koncentration hele kampen igennem, både offensivt og defensivt. Tak skal du have.